at trække tæt på, så I kan høre, hvad der bliver sagt. Store verden og et musikalsk uderum, vi skal indvide i dag. Og jeg håber alle sammen, at I er med på at give en hånd med. Men til at starte med, så vil jeg gerne byde velkommen til Line Ålestrup, som er formand for Kultur- og Fritidsudvalget i kommunen. Tak for det. Sanserne med øjet, der ser, munden, der smager, øret, som lytter, og i samspil med kroppens mange fine følesanser. Vi har som mennesker mange muligheder for oplevelser i vores skønne natur. Vores nye fitnessrum som udfoldelsesmulighed, og nu også som mange af disse nyskabende oplevelser, vi indviger her i dag, opfylder også aktiviteten i mødet, nysgerrigheden og den levende formidlingsform i selve oplevelsen. Netop alle disse skønne og berigende oplevelser, jeg får igennem jer med mødet i jeres processer og med stort engagement, inspirerer mig til at bringe disse ting videre i vores visionsarbejde, i vores fælles nordjyske kultur-, natur- og fritidsarbejde. Naturstyrelsen, Rebild Borgerforening, Kultur- og Naturskolen samt Kultur- og Fritidsudvalget, styregruppen Stærke Kræfter, har fået projekterne til at smelte sammen, hvor både musikken, sanserne, fortællingerne kan opleves i ét. Der formidles via skilte med mulighed for yderligere information fra mobiltelefonen, og inden man skal ud i den store verden, kan man hente inspiration og opgaver fra Rebild Naturskoles hjemmeside. Så har Randi Stup fra Friluftsrådet lige bedt om en kort bemærkning. Hej, kom. Jeg vil gerne på Friluftsrådets vegne og også Rebild Kommunes Grønneråds vegne sige tillykke med det her projekt. Det har været en lang tid undervejs, og I har haft forhindringer. Og jeg kan kun sige, at både for det Grønne Råd og for Friluftsrådet har vi støttet projektet, fordi vi prioriterer, at det er bynært og at det er nye måder at opleve naturen på. Så tillykke med, at I har haft fantasien så godt i gang. Og husk, søg endelig Friluftsrådets titler og lottomidler, når I har noget bynært og noget, der bare er alternative måder og gode måder at opleve naturen på. Tillykke. God job! Der er ikke så lang tid, inden vi skal igennem Nederkorpespændet. Men jeg skal lige sige et par ord her på vegne af Rebild Borgerforening. Fordi at der er nogle mennesker her rundt omkring, der har ydet en kæmpe indsats for at få det her op at stå. Nu når man kigger på tingene, så ser det måske imponerende ud, men når man har været en del af processen og set, at langt størstedelen af de ting, I ser her på pladsen, faktisk bliver leveret som træer, der startede hernede, nogle store stammer, hvor folk har frivilligt fra borgerforeningen stået og afbarket osv., så er det altså en kæmpe indsats, der er lagt for det her sted op og stå. Så en stor tak til alle små, alle store og så videre fra Rebild Borgerforening til at bakke op omkring projektet herude. Sansestien, som vi har lavet, den er jo bygget lidt op omkring konceptet Stor og Lille og Tommelises eventyr. Og vi har også haft en rigtig stor person involveret i arbejdet her, som jeg vil rette en særlig tak til. Det har været Preben Palsgaard, som kommer fra Naturstyrelsen, som vores sjakbejs. Og Preben, jeg ved ikke, om du er her? Nå. Men han har været fantastisk til at sørge for, at der har været arbejdsopgaver for alle, fra de helt små og til de helt store. Og jeg tror stort set, at det er gået uden problemer. Der er eneste gang, at vi rigtig fik udfordret Preben, det var, da vi skulle stille de her svamper op, I kan se nede her bagved her. Preben havde i og for sig købt ind, sådan at alle materialer til hele sandstien skulle dækkes, og så sagde han, at folk de kunne bare hente farver ned bag hans bil, og så kunne de male svampen, og så havde han lagt et pænt billede af en rød fluesvamp. Og så gik han, og så kom han tilbage 2 timer efter, hvor svampene de så står, som I kan se det her. Så blev der helt stille. Han havde ikke regnet med, at skulle I bruge alle farverne på én gang, men det kom de, og jeg synes, der er kommet et rigtig godt udtryk og anderledes udtryk ud af det her projektet. Og det er selvfølgelig primært Naturstyrelsen, som har været drivkraften, som også har stillet arealer og kyndige folk til rådighed heroppe. Det har været en stor fornøjelse. Men også tak til alle afdelinger af Rebild Kommune for at bakke op omkring det her projekt. Og jeg vil også rette en tak til de kunstnere, der har været i gang. Vi har haft Søren Brynjolf, der har været i gang med at lave nogle fantastiske træfigurer, som vi kommer rundt og se. Og vi har en lokal kunstner fra Rebild, Hans Skovsen,
Jeg ved også, han er her et eller andet sted, som har været tryllebundet af de sten, der lå herovre i skoven, og har forvandlet dem til nogle helt fantastiske udtryk. Så stor tak for jeres hjælp også. Klar? 1, 2, 3. Sådan, så var den. Først så tjener vi sammen, er I klar? 1, 2, 3, og så siger den og igen gang til. Og vi siger, og igen gang til. Og 5, og 6, og igen gang til. Mens vi fører ham væk, så spiller vi lige lidt. Sindssygt, Og hvad skal der ske bagefter, så er det drikkevold. 2, 3, nu! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, start! Så synger vil du med i skoven, ja så kom. Vil du med derude og sige nej. Vi kører, der finder dine ører. 1, 2, 3, 4. Vil du med i skoven, ja så kom. Vil du med derude og sige nej. Vi kører, der finder dine ører. Træ, der skal vokse sig stort. Helt op, hvor himlen bliver blå. For vi vil gerne bevare den grønne jord, så den er god at leve på. Okay, så spiller vi igen. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Vi vil plante et træ, som skal vokse sig stor. Helt op, hvor himlen bliver blå. Alle sammen! Nej, og nu regner det. Jeg hader, når det regner, så jeg har jo ikke tøj på i dag. Ja, altså, men han hedder Rango. Hej, jeg hedder Rango. Jeg har lige sagt det, Rango. Søren, du skulle jo ikke have sagt det. Det regner altid, når jeg skal til at i gang med noget. Det gjorde det også i går, da jeg var ude med Rango. Ja, og nu bliver jeg våd. Jeg kan ikke lide vand. Men Rango, nogle gange skal du have vand. For eksempel hvis du skal vaskes, ikke? Nej, fordi så vil jeg støvsuge. Altså, nu vil jeg gerne synge en gang om dagen. Så Søren. Det kan du ikke. Måske er det fordi, den har fået vand. Jeg tror, den har fået vand. Ja, mit navn er Rango, og jeg er steg som flæskesteg. Som flæskesteg? Ja. Min far, han hedder Søren, og han passer op på mig. Ja, jeg passer på dig, Rango. Ja, jeg elsker at lave Rango sangfri. Og jeg elsker bananer, men jeg vil hellere have is. Må jeg få en is, Søren? Vil du have en is nu? Ja, med bananer. Min far, han hedder Søren, og han synes, jeg er en hård banan. Synes du, jeg er en hård banan? Ja, det siger du da. Der er ikke den ting i verden. Han ikke kan, men han er æbernes konge. Jeg elsker at være sammen med min lille far. Jeg elsker bananer, men jeg vil hellere have det is. Lad nu skal du også synge. Okay, jeg skal også synge.